Skovsgård er jo på mange måder en helt fantastisk by. Der er rigtig, rigtig mange muligheder, også når man er barn, men også når man er voksen. For eksempel så er der et fantastisk foreningsliv, ikke bare i forhold til sportens verden med fodboldklub og alt muligt andet. Der er også mange muligheder i forhold til kulturlivet. Og det er jo helt unikt, at en by på Skovsgårds størrelse har sådan et næsten pulserende kulturliv, hvor man kan høre koncerter med Johnny Madsen eller Allan Olsen eller et eller andet andet. En by, der virkelig lever, hvor der er rigtig, rigtig mange flere muligheder end i mange andre landsbyer på den størrelse. Så det er rigtig mange muligheder, der åbner sig for borgerne i Skovsgård.